Temaet for de næste to billeder, jeg har valgt at snakke om her, er offentlige ydelser. Det vil sige penge, som borgere i Danmark får fra staten i forskellige situationer. På billede 1 er vi på en studentercafé på et universitet eller en anden højere uddannelsesinstitution. I baggrunden sidder to unge studerende og diskuterer samfundsøkonomi. Det ser ud som om, de er uenige om, hvem der skal have SU eller anden offentlig støtte. Den unge mand sidder og argumenterer for, at støtten til studerende bør sættes op, mens den unge kvinde mener, at det kun er de fattige i samfundet, som burde være berettiget til hjælp. Det er ikke klart, om hun kun snakker om SU, eller om hun hentyder til offentlige ydelser generelt. I forgrunden sidder en anden ung kvinde og arbejder. Jeg kan se fra bogen på hendes bord, at hun læser økonomi. Tæt på hendes bord står en tredje kvinde med en bog om management under armen, så studentercaféen er måske samlingssted for unge, som studerer samfundsøkonomi. Billede 2 er inddelt i to mindre billeder. Det til venstre viser en børnefamilie, som sidder i deres køkken og er ved at lægge budget. De har lige fået deres børnecheck fra det offentlige og er ved at finde ud af, hvordan deres penge skal bruges. Faren ser ikke glad ud, og jeg kan se af deres budget, at de er usikre på, om de har råd til luksusgoder som en tur i biografen. Det fortæller mig, at det ikke er en familie med uanede midler. Billedet til højre viser en velstående familie, som bor i et langt større hus med lysekrone og store vinduer. De sidder også og spiser morgenmad. Faren læser avis, og moren sidder med sin mobiltelefon. De behøver ikke bekymre sig om deres to børn, for de har en ung pige, som hjælper dem med det. Måske er det en tjenestepige eller en au pair. Jeg kan se, at den familie også har fået en børnecheck, men det er ikke noget, de er særligt opmærksomme på. Den ligger bare uåbnet i bunken med alle deres andre breve, som ligger på bordet i forgrunden. For at kunne snakke om emnet offentlige ydelser, skal I vide lidt om forskellige former for økonomisk støtte i Danmark. SU står for Statens Uddannelsesstøtte. Det er en form for lån, som den danske stat tilbyder til unge over 18, der er under uddannelse. Der er en række betingelser, man skal opfylde for at kunne få SU. De fleste betingelser gælder for alle, der vil have SU, men på nogle få punkter er der forskel på reglerne. Kort fortalt kan man få SU, hvis man går på en uddannelse og er økonomisk trængende. Hvis man har et studiejob og tjener mere end det såkaldte fribeløb ved siden af SU'en, skal man betale sin SU tilbage. Man betaler også skat af sin SU, og hvor meget man kan få udbetalt hver måned afhænger blandt andet af, hvilken uddannelse man tager, om man bor ude eller hjemme hos forældrene, hvor gammel man er, og hvornår man er startet på sin uddannelse. Størrelsen på SU-beløbet er altså ikke afhængig af, om den unges forældre er rige eller fattige. Og billede 1 vil have jer til at overveje, hvorfor det er sådan. Kan der for eksempel være nogle problemer ved, at alle unge over 18 kan få SU, uafhængigt af deres forældres indtægt? I skal også tænke over, hvad det betyder for den økonomiske ligestilling i samfundet, at alle unge kan få SU og dermed også får øgede muligheder for at få uddannelse og job. Børnechecken er en ydelse, som staten betaler til børnefamilier i Danmark for at hjælpe forældrene med at dække nogle af de ekstra udgifter, der er forbundet med at have børn. Børnechecken udbetales indtil barnet fylder 18 år.
Ydelsen er skattefri og udbetales for alle børn under 18 år, når visse betingelser er opfyldt. Billede 2 vil have jer til at overveje, hvor stor en rolle staten skal have, når det kommer til børnefamiliers vilkår. Hvem har for eksempel ansvaret for børnenes situation, og er det rimeligt, at alle børnefamilier får en børnecheck, uafhængig af deres økonomiske situation? Det var så den 7. episode i denne serie, og jeg vender tilbage igen snart. Hej hej! If you would like to support my work making these recordings, please consider becoming one of my patrons by clicking the link to my Patreon profile in the video description below. Also, remember to like this video and subscribe to my channel for more. Thank you!